Mit navn er Ole. Jeg er storryger. Men altså, folk de siger, at det påvirker ikke min sundhed. Og mit kondital, det er sgu fint nok at give motion som den almindelige danskere. Så er der nogle store ryger. Men husk nu på, min hund den er faktisk stor ryger. Den ryger op til 3 pakker per kvarter. Okay? Klamme. Men nu må jeg altså lige lære at stoppe med at ryge så meget. Det var underligt, men det var bare ikke. Du kan stadig løbe de der 2 centimeter. Det var jo godt kæmpet her lige før, men før var jeg storryger. Nu er jeg ikke længere, fordi jeg bruger det her. Det er godt mod det der rygestop der, fordi jeg 2 gange om dagen til i et helt år. Så burde det være væk. Okay? Hvad er det her for noget lunken pis? Det er noget, der hjælper imod kræft. Spil en til. Folk, de ser ikke ud til at tage noget imod, at jeg ryger. Ja, du ryger! Hold kæft! Ja, altså, jeg går jo tit rundt i byen med en smøg i munden og det der. Og det, folk har det sgu fint med det, de ser ikke rigtig ud til at blive generet, det er der ikke rigtig nogen, der gør. Det klamme dyr, du ryger nu, mand! Ja, hold din kæft. Frit land. Jeg skal komme på dig, din araber, mand. Ja, fedt for nu. Så kan vi se, det er jo ikke lige frem. Det er ikke dem alle sammen, der bliver irriteret. Jamen altså, rygning det handler om selvværelse, så jeg er fuld selvkontrol i det. Og jeg har sgu ingen problemer med at ryge, at jeg forstår, hvornår jeg ryger det. Hej, bro! Hej! Hvordan ryger du? Ja, det er ikke godt. Prøv lige den her, der hjælper mig med Jo, det er sgu alligevel bedre. Hvad hedder det? Er det sådan noget antabus? ja, Det skal jeg nok det prøve. hjælper mig ikke godt. Så kan være den her anti-rygespray, har jeg slet ikke røget i 3 uger. Og de får så mange forskellige smage. Den her er blandt andet med jordbærsmag til alle jer ryger, der endelig skal have forskellige smage. Og det koster kun 10 kroner stykket.